Hvad så? Du har ringet til Mathias. Bare lad være med at lægge en besked. Vi ses. Jeg er virkelig blevet gode venner med Hjalte her på det seneste. Det er som om han giver mig noget af det, jeg savner ved dig. Det er lidt svært at forklare. Jeg kan godt vide, om du sad og så med deroppe fra. Og hvis du gør, er det forståeligt, du forvirrer. Det er lidt kaotisk, det hele. Vi hyggede os. God. Ja, hvis du ser. Ja. Cool. Ja. Er det fedt at gå i 9. klasse, egentlig? Det ved jeg ikke. Altså sådan, der sker ikke så meget. Folk de stener bare. Nå, var der ikke mange fester og sådan noget? Jo, men det er ikke rigtigt, fordi jeg er med til dem. Nej. Altså, du har det gode dage. Ja, yeah. Men altså, det er heller ikke, fordi jeg er sådan rigtig inviteret. Hvad laver du så, når du ikke går til fester? Det var ikke så meget. Sådan. Jeg ser nok bare sådan en serie eller sådan noget. Altså, du ser det vildt meget, den der grænser. Ja, den er meget god. Nå, hvad handler den om? Den handler bare sådan en gymnasieelev. Det er du, jeg skulle se den så. Ja, jeg ved ikke, hvor fedt det er sådan at se noget, hvor det handler om, sådan, hvad du laver i hverdagen. Nej, det kan godt være. Men det var fedt, du ville med ud i dag, synes jeg. Ja, det var ikke rigtigt med min sådan gode vilje. Men du havde jo lyst til at komme. Ja. Ja. Meget. Det var for hyggeligt. Hvad er I to egentlig? I dykker. Så går vi også på gymnasiet sammen, jo. Ja. Hvorfor dykker I sammen? Det er hyggeligt. Ja. Det er fedt. Ja. Du skal prøve at komme ned og se det en dag. Ja. Det kunne være hyggeligt. Det er rigtig fedt. Bare sådan at sidde og kigge på. Ja. Men Hjalte, kan du dykke senere i dag, eller hvordan passer det? Altså, i dag det er det lidt dårligt. Jeg slår afleveringer. Okay. Ja, desværre. Skulle du ikke til Malus fødselsdagsfest? Nej. Var det Malus fest? Ja, hun har lidt fødselsdagsfest, men jeg skal lave afleveringer. Bliver hun ikke ret ked af det, hvis du ikke kommer? Nej, jeg har snakket med. Er I begyndt at snakke sammen igen? Nej, hun havde inviteret mig. Så sagde jeg bare til hende, at jeg ikke kom. Okay. Nå, Sianna, skal vi ikke køre en tur? Kunne det ikke være grineren? Hvor langt? Så langt, som du gider. Jeg ved ikke lige... Kom nu, Sianna. Jeg er rimelig træt. Du kan bare tage en lille tur, så. Det er bedre. Ja. Nova havde jo et problem, hun ikke selv kendte til. Og det var Malou. Fordi Malou var jo Hjaltes første alting. Første kys, første gang. Og jeg tror bare, altså jeg tror, der er noget helt specielt ved den person. Og jeg tror altid, man vil være... Det ved jeg ikke. Man har noget specielt for hinanden, og jeg tror, det var mega svært for Nova ligesom at bryde med det. Fordi hun skulle kæmpe for Hjaltes opmærksomhed, når Malou var der. Altså, der var bare intet at gøre. Det var bare, altså, det var fucking dårlig timing.
Hvorfor skal det altid tage så fucking lang tid? Det er fordi, det er hos Lars. Jamen, han ved sgu da godt, vi sidder ude i bilen og venter. Ja. Jeg synes bare, det er tit, han henter kød. Ja. Det er tit, han skal hente kød. Hentede han ikke også kød i går? Spiser også kød hver dag. Hvorfor kan han have det der kød? Han bor i en lejlighed. Ja. Så ved bare, han er jæger. Det er, han har to lejligheder. Det kan også være. En til kød, og en til ham selv. Og en tredje til våben. Ja, det tænker jeg. Glemmer bare altid, at vi sidder hernede og venter. Jeg kan ikke engang huske, hvorfor vi tog med. Nej, præcis. Og vi vidste det måske. Ja, det vidste vi faktisk godt. Det er hver gang. Ja. Jeg tænkte egentlig på... Jeg har aldrig fået sagt, at du kan jo bare... Du kan jo bare komme til mig. I forhold til hvad? Jamen, hvis der er noget, du gerne vil snakke om. Det er, altså, der er sket så meget på det sidste, og du behøver jo ikke altid at gå til mor og far, du kan huske. Hvad tænker du på? Jamen, hvis der nu var noget ude i skoven, du ikke lige havde lyst til at snakke med mor og far om. Skoven? Så ville jeg bare lige sige, at det behøver jo heller ikke at være dem, du skal snakke med dem. Det kan jo også godt være mig. Ja. Hvis du vil. Skete der noget ude i skoven, du ikke har snakket med os om? Jeg skal ikke huske det. Der skete der ikke noget med ham manden, du var svært ved at forklare, eller som du ikke lige ved, hvordan du skal forholde dig til? Nej. Hvem var den mand? What's up? Hvad laver du her? Hvad så? Ikke med sig selv, mand. Hvordan har du fundet mig? Snap map. Nå, ja, det er det, vi har sgu da begge aktiv. To. Vi har da begge to snap map til. Det har vi sgu da. Du har da også snap map til. Ej, det har jeg godt nok ikke. Det tror jeg virkelig, du er den eneste, der har i hele tiden. Jeg kan ikke slå det fra. Jeg kan ikke slå det fra. Det bliver ved med at slå sig selv til. Okay. Hvad laver I her? Vi venter. Hvor far han ophentet kød. Og så er det jo sandelig lørdag. Holder I stadig det? Eller ja, altså ja. Men vi startede på det igen. Cool. Så er I stadig Shrek-film så også? Ja, det gør vi, men måske fordi vi skal over at se en anden film. Nå, det er fordi Hjalte ditchede mig, så jeg har ikke nogen planer. Ej, gjorde han? Mhm. Så tænker jeg, om du vil, eller I vil måske være med til at lave et eller andet. Altså, jeg skal hjem og sove. Så jeg synes godt, du kan tage med nogen. Skal du hjem og sove? Ja. Jeg er træt. Vi skal hjem og hygge. Så film, spise lidt andet. Altså, du kan godt tage med, fordi det er ret overvurderet. Bare sådan hele det her LL. Hvad sender du der? Jeg tror bare gerne, jeg vil sove. Det kan i hvert fald være vildt hyggeligt. Er du sikker? Mhm. Jamen, okay så. Mm. Er du sikker? Ja. Jeg stiller bare til far, så kan I bare gå. Så vil du hilse din papi. Ja, vil du ikke lige sige til far, så jeg er smuttet, og jeg skal nok lige skrive og alt sådan noget der? Jo, okay. Vi ses senere. Ja. Okay, jamen, see you then. Hej. Okay. Det gør. Som en nat, jeg kender. Læsning er for. Jeg fucking kører på, jeg skal se mig op her. Hvor er Laura egentlig henne? Ved du det? Laura? Ja. Hun er til fest med Rute. Ja. Tror du, det er noget, vi kan crash? Vil du crash? Ja. Ja, men jeg kan godt prøve at spørge. Det er ligesom ordentlig Nina. Gud, ja. 8. Parkeringsplads. Man leder efter fest. En ting, en ting. Okay. Hej, Laura. Vi tænkte, mig og Nora tænkte, om der er mulighed for, at vi kan komme til den fest, du er til lige nu. Ja.
var skønt. Den der snak, der vi havde på Sønder Storbjerg. Ja. Med Sofia. Mm. Jeg har tænkt lidt over, at du skal passe på, at du ikke bare sætter dit liv helt på pause. For jeg ved godt, det er virkelig tragisk, det der er sket med hende, men det tror jeg bare ikke gør noget godt. Der er et eller andet, hun ikke siger, og det irriterer mig så meget. Og jeg vil gerne kunne slå igennem til hende. Ja. Men har du snakket med hende, om hun bare kan fortælle dig det? Ja, ja. Når hun siger en ting. Så tror jeg bare, så længe hun ved det, så skal hun nok komme, når hun er klar til at snakke om det. Jeg taler fra meget personlige erfaringer. Og så er det delt meget vigtigt, at du får sat lidt gang i livet og lever lidt. Ja. Mm-hmm. Nå. Ja. Hvad hvis jeg bare har lyst til at græde? Hvis jeg bare har lyst til at sidde derhjemme? Det tror jeg ikke, du har lyst til. Jeg har faktisk en meget god veninde, der engang fortalte mig, at det er ikke det, man har lyst til. Nå, man er ked af det. Mm. Du er så meget klar veninde, der. Ja, ikke også? Lige præcis. Hvem er det? Ja, han siger lige meget. Okay. Men det er vigtigt, ikke også? Ja, det er det godt. Hvad så svarer hun? Det tror jeg måske. Hvilken fest var det egentlig? Vi må gerne komme. Og cool. Hvis fest var det? Med lus. Ej. Så det ved jeg ikke. Alperte. Jeg kan sgu da ikke tage til Hjaltes fucking ekskærestes første sag. Altså, kommer Hjalte selv? Nej, men... Så kan du godt. Nej, det kan jeg ikke. Ingen problem. Det kan jeg ikke. Det gør vi. Det gør vi sgu da. Vi snakker om, det skulle da være det 9. klasse style. Hvad fanden var det, han hed? Var det Buster? Nej, vi snakker ikke om Buster. Vi snakker ikke om Buster. Okay. Ikke Buster. Så snakker vi om Ante. Hvad så med ham? Hvad så noget? Du ser godt ud i dag. I lige måde. Tak, Anton. Tak. Jeg tænkte på, er en fest? En fest? Ja, og, mm-hmm. og om du kunne det tage med. En fest til mig? Ja, der står nogen over det hele. Jeg tror rigtig gerne, jeg er med til fest. Ja, det tænkte jeg nok. Fucking tænkte nok. Men jeg kører dig ikke hele vejen. Og du skal nok skifte tøj. Og rask er jeg. Du skal nok skifte tøj. Ja, det ved jeg, der skal det. Hvordan fanden kan du ikke vide, hvordan det tid er? Altså, der er jo som jeg vil mene, selvfølgelig. Ja. Nå, men hvad har jeg gjort om før? For heller. Jamen, hvorfor må jeg ikke min jakke? Det gør jeg altid. Det er mega dårlig stil. Jamen, jeg gør det jo altid. Jamen, det er jo ikke... Bro, det er bare kutyme. Det er bare det. Jeg forstår simpelthen ikke. Hvordan fanden du ikke ved os? For det første, hvorfor er det så fucking vigtigt for fordi dig, at jeg ved, hvad det er? Fordi det er bedste sang, jeg nogensinde lavet. Eller hvis der er, hvis du med dig. Hvis den er så god, tror du sikkert. Hey. Ja, vi er fint. Jeg ved, at jeg skal komme af. Jo. Vi skal lige snakke med ham. Du er der. Hvad med... Hvad løb? Har du noget siden? Ja, jeg har snakket med. Har du andet siden? Så. Rolig nu. Altså, jo, klar. Jeg er kommet for at hygge mig. Så... Det skulle godt være. Ja. Jeg ved godt, at jeg lever lidt en idiot. Ja. Det finder vi ud af, ikke? Så lækkert, at vi skal være her også. Nå, ja, ja. Ej, det er virkelig også, at du har pyntet så flot op. Det er virkelig. Hej. Ja. Hej. Du ser godt ud. Ja, tak i lige måde. Tak. Hvad skal lige for, at du holder det her? Ja, min onkel var ikke så stor fan af at holde det hjemme med ham. Jeg blev bange for, at tingene gik i stykker og sådan noget. Ja, men klar. Altså, Carla var fucking sød at lade os holde det her. Fuck, hvor nice. Ja, fucking nice. Det er sgu sygt. Ja. Nå. Men altså, dejligt, du ville komme. Dejligt, at jeg måtte komme. Ja, selvfølgelig. Det er nice. Jeg tror lige, jeg går ud og lukker folk ind. Men altså, ja. Tag noget og drik og snak med folk og sådan noget. Ja, okay. Jeg kommer ned. Ja. Hej. Hej, Pia. Hej. Tak fordi du var kommet. Og tillykke med fødselsdagen. Ja. Tak. Det er egentlig først på mandag, men ja, kom indenfor. Og stadig fødselsdag. Det har hun jo så ikke. Hold kæft, hvor akavet, mand. Nej. Det skulle være fucking lort.
Vi er inde. That's what the... Det er det, der betyder, ikke? Jeg tager ikke noget overhovedet, faktisk. Hvad mener du? Har du sådan? Hej. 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 Dag. Langt op på... 5. sal. Shit. Ja, men, skulle du have en drink? Ja. Vildt gerne. De står der. Ja, jo. Selvfølgelig. Hej. Du blev færdig med dine afleveringer? Ja. Det så ikke lige så lang tid, som jeg regnede med. Altid dejligt at blive færdig med afleveringerne. Før tid. I må gerne snakke videre. Vi snakker 200. Ja. Hej. Alberte. Hvor du siger, du har aldrig drukket en? Undskyld. Det er sgu fucking ked af. Jeg forstår også godt, hvis du ikke kan tilgive det. Det var røv dårlig stil. Undskyld for den måde, jeg reagerede på. Det har bare været en mærkelig periode. Ja. Ej, men jeg ved... Der var sgu aldrig noget mellem mig og Milou. Det lover jeg. Jeg ved, at hun bare går og venter. Hun bare går og venter på, at du tilgiver hende. Og alle kan se, at det skal være jer to. Jeg kunne flyve uden ende. Lad mig drømme som i går. Selvom alt jeg har at vinde er så langt fra hvor jeg står. Og når alt bliver svært at finde, vise mig hvordan. Og det sker jo nok en dag, at jeg tør give op. Du streg, men nu er jeg langt fra alt, hvad jeg kunne stole på. Og man ser alt sin venner forandrer sig til at det sker. Man flyver først, men man har har du en fed fest? Har vi to ikke noget, vi skal snakke om? Det ved ikke lige helt. Hvad er det? Jeg tror måske bare, jeg er lidt forvirret. Okay. Hvad er du forvirret over? Jeg er forvirret over dig og Hjeltes venskab. Altså, jeg ved ikke, hvor godt du kender Hjelte, men... Hjelte har virkelig, virkelig, virkelig haft et hårdt år siden Mathias er stået og... Altså, nu ved jeg ikke lige, hvor godt du kender mig, men... Mathias var faktisk min storebror, så... Det tror jeg alle godt ved, Nova. Men okay. Det, jeg prøver at sige, er, at mig og Hjelte har ligesom holdt en pause her på det seneste, og prøvet at give hinanden en plads, og se, om vi ikke kunne finde tilbage, måske. Og nu tror jeg, vi er ved at være der, hvor det måske godt kunne ske. Så det er mega sødt, at du bekymrer dig for Hjelte, men du behøver ikke komme og redde ham. Det er jo ikke, fordi jeg tvinger ham til at være sammen med mig. Det var ham, der gerne ville møde dykke først, faktisk. Jeg snakker med ham. Hjelte dykker ikke. Okay. Det eneste Hjelte, han har brug for lige nu, det er mig. Var du ikke utro? Nu vil jeg synes, du skal gå.